Godmorgen og velkommen til endnu et afsnit af Jul i Møllen. I dag er det den anden advent. Og jeg filmer lidt forud her, fordi at I får nogle samlede ting til advent. Så det er faktisk fredag i dag, den 7. december. Og jeg har Olivia hjemme i dag, fordi at hun har øjenbetændelse. Og når man har øjenbetændelse, så må man ikke være i vuggestuen. Hun er dog i behandling. Men nu har jeg hende hjemme, og jeg skal til nogle møder her til formiddag, hvor jeg lige smider hende af på arbejdet hos Patrick, hvor hun kan hygge lidt derude. Men indtil da, så har jeg faktisk gjort klar til, at vi skal bage vaniljekranse. Og hvem elsker ikke vaniljekranse? Jeg bruger Mette Blomsterbergs opskrift, så hvis I spørger efter en opskrift, så er det altså bare Mette Blomsterbergs opskrift, som jeg har fundet på Google eller YouTube, og den er lige til at finde ud af. Jeg er stadig lidt bange for, om jeg kan finde ud af det, men det er første gang. Men nu prøver vi at bære lige over med mig, hvis de bliver grimme eller et eller andet. Altså, de smager sikkert fint alligevel. Så nu finder jeg lige Olivia, og så sætter jeg hende op på bordet, for så skal vi lave vaniljekranse. Har du øjenbetændelse, skat? Er du klar til at bage nu, og du har dit lille forklæde på? Og vi har fundet sprøjteposen frem. Med den lille tut, den kan godt være skarp. Au, au. Ikke? Okay, min største udfordring her er... Ikke røskat. Min største udfordring her er, at smøret skal være blødt, og det har stået ude siden i går. Jeg synes stadigvæk ikke, det er helt blødt, så nu må vi se. Det er sådan det allervigtigste. Men vi prøver. Okay, nu er de kommet i den her sprøjtepose, men fuck, det er svært at få ud. Det er det der med, at smøret skal være så blødt, at det er jo umuligt at få ud. Det er virkelig irriterende. Jeg tror, jeg skal prøve igen. Okay, jeg har da fået nogen ud. Jeg vil sige, at det her det er fuldstændig umuligt nærmest. Men det har lykkedes mig at lave lidt. Det ser sgu da meget pænt ud, altså. Okay, det lykkedes virkelig. Til sidst så blev sprøjteposen faktisk blød, fordi mine hænder blev så varme. Så det lykkedes faktisk at få det ud. Men det er bare lige et godt tip. Smøret skal være så blødt som muligt. Olivia ligger her og hygger sig, imens mor lige gør sig færdig. Sådan er det jo lidt, når ens barn er hjemme. Og man også skal til et vigtigt møde. Jeg tror, jeg tager det her på i dag. Jeg synes, den her jakke er så fed. Det er fake fur, så det er ikke ægte pels. Den er bare virkelig fin, og så har jeg lige sådan lavet en detalje med et bælte i. Jeg synes egentlig faktisk, det var ret pænt. Så nu tror jeg, vi skal gøre os færdige. Og så skal vi ud af døren. Så skal jeg lige smide hende af ved Patricks arbejde. Og så tager han hende med på arbejde, imens jeg er inde til møde i byen. I skal lige se noget. Fordi jeg havde en lidt dårlig dag i går. Og så kom jeg ud til det her, som Patrick har skrevet i morges. Jeg er god nok, og jeg elsker mig. Det er virkelig, virkelig sødt. Og jeg fandt ud af, at det også står op på spejlet på vores walk-in closet på første salen. Og ja, det blev jeg meget rørt over. Men virkelig dejligt. Og det har jeg også lagt på story, så I kan se det. Og der er rigtig mange af jer, der har kommenteret, at jeg nok har verdens bedste kæreste. Så den her, den er til dig, Patrick. Men ja, det er sindssygt vigtigt at sige til sig selv, at man er god nok, og man elsker sig selv. Det er sygt grænseoverskridende, men det er faktisk rigtig vigtigt. Nå, de har så småt kølet lidt af. De er sådan lidt gyldne, men de smager virkelig godt. De er godkendte. Jeg pakker lige nogle af dem ned her til Patrick og Olivia, så de kan smage dem på arbejdet. Så skal vi ud og finde juletræ! Jo! Yay! Find juletræ! Ja! Er du klar? Møllefamilien er ude og kigge på juletræ, og det regner lidt, så ens hår er rigtig trist at se på. Og hende her lille puttepige har hue på. Ej, de har altså nogle flotte nogen. Den der er altså også virkelig pæn, skat. Den der står lige der. Fundet et. Mm.
Det er smukt. Det er flot. Det tager vi. Vi tager det. Det synes jeg. Fandt vi juletræet? Ja! Yeah! Det er jul. Så skal vi hjem. Så skal vi se, om vi skal have fastfood. Vi fandt et juletræ, og nu kører vi hjem. Og har fået så lækkert hår af regnen. Men nu skal vi hjem og sætte det op imellem. Træ! Bum. Nej, du skal ikke være bange, skat. Bum. Sådan her ser vores fredag ud i dag, og det består bare af rugbrødsmadder med æg og avocado, og Patrick er i gang med at røre en tun deroppe i vores rodet køkken her. Og juletræet står lige og får lov til at falde til. Det er min mad. Avocado med æg. Og Olivia, ja, hun spiser sit pålæg. Så vi venter tålmodigt på, at hun spiser rugbrød her. Jeg glemmer faktisk, at vi har de her kugler hvert år. De er så søde og med vores navne på. Det er bare så fint, og jeg elsker at hænge dem på det fine juletræ. Og Olivia sidder her og hygger sig med lidt fredagshygge og spirit. Okay, det er nok mest mig, der elsker at gå og nusse omkring det her juletræ. Olivia er stadig kun 2 år gammel jo. Så hun vil hellere sidde og tegne. Hvilket man jo godt forstår. Skal vi tegne hånden? Ja. Okay. Vi er klar. Sæt vi lamp på. Ja. Sådan der. Sådan. Yay. Er det flot? Ja, I er meget højt oppe, synes jeg. Ja, kom ned. Patrick skal holde fødselsdag for drengene i dag. Så nu har vi lige været i torvhallerne og hente det sidste, han skal bruge til maden. Og jeg har været inde og hente nogle blomster, fordi jeg skal holde et spændende fotoshoot på mandag. Og så har vi lige hentet grød. Så det skal vi lige have også. Ja, flot ser jeg ikke lige ud, men jeg er lige i gang med at hjælpe Patrick med at dække bord. Så der kommer 7 drenge, eller de bliver 7 drenge, spiser. Og kokken han står her og gør klar til at lave 3 retters. Ser virkelig, virkelig lækkert ud. Vin og det hele. Og et smukt juletræ, der er pyntet. Det er faktisk lidt en juletradition, fordi Patrick har fødselsdag 12. december. Og derfor holder han altid julefødselsdag for drengene, hvor han inviterer dem ned i møllen. Og i år er lidt anderledes, fordi Patrick har bestemt selv at lave maden og gå all in. Så de skal bare hygge sig. Og lige om lidt, så bliver jeg sendt ud af døren, så skal jeg mod København. Patrick jubler, han vil gerne have mig ud. Nej, så skal jeg mod København og mødes med min veninde. Og vi skal bare se god julefilm og spise slik og usund mad. Jeg skal selvfølgelig lige have noget make op i hovedet, men altså, lige nu skal jeg dække bord.
Gud, man skulle spise mad her. Han har lige fået juleskjorten på os. Ja. Godt i gang her. Og en juleøl skal der til. Tartar. Oksehjertet. Lækkert. Lækkert, lækkert, lækkert. Hej, skat. Må godt få den, Miss? Nu går jeg. Nu er jeg kommet ind til Karoline og Tim, som bor inde i København. Og vi skal egentlig bare have noget lækker mad nu, og så skal vi bare julehygge og se julefilm. Slik. Og have slik, blandt selv slik på en lørdag. Nu er jeg hjemme, og jeg overgår engang til tænde lyset igen. Nu står jeg bare lige her og nyder juletræet, inden jeg går op i seng. Patrick er taget i byen med drengene. Og Olivia sover hos hendes farmor og farfar. Så nu tager jeg Valdemar op i seng, og så går jeg i seng. Tak for et rigtig dejligt afsnit af anden advent i Julemøllen. Vi ses næste søndag.